Hej med jer, velkommen til Sjov med Blomster. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan lave nogle sløjfer til jeres juledekorationer. Der er flere forskellige måder at lave sløjfer på. Det kommer lidt an på, hvad for noget bånd du har fået fat i. Der er den mest gængse, der er sådan en almindelig bånd, hvor der ikke er noget tråd i. Og så har jeg noget bånd, som der er tråd i. Og den er rigtig god til nybegyndere. Hvis man ikke rigtig lige kan få sløjfen helt lige, så kan man altid rykke lidt rundt på den med ståltråden. Så det er måske værd at overveje. Men lad os prøve at lave lidt forskellige sløjfer. Når I skal lave en sløjfe, så er det altid vigtigt at tænke på, har I tryk på jeres bånd. Det her sådan, det har et mønster på begge sider, så der gør det ikke så meget. Men hvis nu båndet kun er trykt på den ene side, jeg tror faktisk, at den her, den kun er trykt på den ene side. Lur mig, om jeg ikke har ret. Jo, det har jeg. Se, der er kun tryk på den ene side og ikke på den anden. Og det er jo lidt ærgerligt, hvis man laver nogle masse flotte buer, og så trykket kun er på halvdelen af buerne. Men det er der råd for. Tag dit bånd. Nu skal jeg prøve at hive min jakke op. Det er lidt koldt herude i udestuen. Og så skal du huske at tænke på, hvor langt vil jeg have bundenderne. Så der lader den lige hænge lidt ned, sådan, så der er lidt at tage i. Og så kører jeg dem simpelthen rundt om hånden. For hvis jeg gør det, så får vi ikke bagsiden op på noget tidspunkt af båndet. Og så tænker jeg, lad os se. Der er jo 6 af de der sådan små. Så er der 8. Skal vi have 10 buer? Det tror jeg, der skal være. Så gør jeg sådan, så at den ene bånd er den ene side, den anden bånd er den anden side. Og så kunne jeg jo klippe den her og binde den sammen. Men jeg overvejer lidt, de her to, de passer jo meget godt sammen. Skal vi ikke lave dobbelt op? Jeg tænker, at vi skal. Så. Sikkert et rod, jeg får lavet her. Jeg må håbe, det ikke går hen og bliver kluddermor. Se her. Lad os se, så lægger jeg simpelthen båndet med de små juletræer oven på det andet bånd. Og får det til at følge med rundt i samme størrelse. Sådan der. I en gang, 2 gange. Tre. 4. Det vil jo så sige, at vi har 8 buer nu. 5. Der er så 10 buer nu. Jeg tror, det er nok til en lille lysdekoration. Så tager jeg en saks. Den lægger herover. Og lige nu, der vil jeg bare gerne have båndet af, så jeg klipper bare. Sådan der. Så har jeg det hele samlet her. Skal jeg lige passe på, at jeg ikke får lavet rod i det, når jeg tager det af hånden. Så. Den der. Så tager jeg noget ståltråd og gør klar. Kan du se? Jeg har fået lavet sådan en bund her. Så er et stykke ståltråd klar. Så for at være helt sikker på, at
at jeg kan vride sløjfen, så den ser lidt levende ud. Så tager jeg min saks. Og nu er det, folk bliver lidt bange. Og det gør jeg også lidt selv hver gang. Men jeg klipper simpelthen, jeg finder ud af, hvor er midten cirka. Og så klipper jeg en lille stykke ind i. Cirka halvt. Pas nu på, at du ikke klipper helt over. Det vil være så ærgerligt. Sådan der. Så tager jeg min ståltråd. Og kører igennem. Nu håber jeg, I kan se, hvad jeg laver. Jeg ikke bare har filmet det for bordet, vil jeg sige. Sådan der. Der kan du se, så de 4 båndender, de hænger ned her. Og ståltråden er her. Og så kan I så begynde at vride den lidt fra hinanden. Og der må man godt være lidt grov. Og vride den lidt til den ene side og lidt til den anden side, sådan så den rigtig fordeler sig. Så skal jeg over til den anden. Hiver jeg også lidt i den. Og vrider rundt. For at få buerne til at komme lidt ud i alle sider. Sådan der. Den blev da meget sød. Så kan man altid rette den lidt tilbage efter. Det var en måde at gøre det på. Så har vi ståltrådsbåndet. Og her der tænker jeg lidt, at jeg vil bruge det her bånd til at lave en adventskrans med. Så jeg skal faktisk lave 4. Nu viser jeg ikke, hvordan jeg laver 4, men jeg skal lave 4 af dem. Og det er faktisk lidt det samme. Det er bare lidt nemmere at få det til at sidde, når der er ståltråd i. Man kan også gøre det på en anden måde, men nu... Jeg synes faktisk, det ser pænest ud, når man gør det på den her måde. Jeg ved ikke... Det kan godt være, at der er andre, der har nogle bedre idéer og synes, at det ser pænere ud på en anden måde. Det er også helt fint. Man skal gøre, som man synes selv er bedst. Og nu fik jeg ikke talt. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Det vil sige, der er 12. Det var ikke så lidt. Jeg tror faktisk, den skal være lidt længere inde, så jeg smutter lige en op og trækker slutningen over. Sådan der. Så fik jeg lige pludselig lidt længere bånd ind i den. Sådan der. Og så klipper jeg lige lidt. Så der. Og her er det jo, at nu når I har ståltrådet i bånden, så behøver I ikke at klippe i den. Jeg vil så sige, hvis I skal bruge båndet igen, så er det jo en god idé at lade være med at klippe i det. Men til gengæld synes jeg, at sløjferne kommer til at se pænere ud, hvis man klipper lidt i. Det er sådan lidt, hvad man har lyst til. Det er
op til en selv. Nu skulle jeg lige til at gøre noget ulovligt. Sådan der. Så man kunne jo egentlig godt bare krømme den lidt sammen. Komme lidt stoltråd omkring. Og så begynde at hive de små buer ud. Jeg vil så igen klippe et lille hak. Og hvis det er rigtig bredt bånd, så kan man godt være lidt fræk og så klippe et lille hak i begge sider. Jeg vil så ikke gøre det i meget smalt bånd, fordi at så står man lige pludselig med 2 dele sløjfe, og det er lidt svært at få til at sætte sammen igen. Så tager jeg igen ståltråden og snurrer rundt nogle gange. Hiver båndenderne lidt ned. Og så vrider jeg først til den ene side, så til den anden side. En side til den anden side. Sådan der. Og det gør jeg så igen på den anden side. Ud. En side til den anden side. Til den ene side. Den anden side. Og så fremdeles. Og vupti. Så er der en sløjfe til en adventskrans. Sådan der. Det er ikke så svært. Så tænkte jeg, at jeg ville lave en lidt anderledes sløjfe også. Det var der nogen, der havde været med en forespørgsel på, hvordan jeg havde gjort. Så det gør jeg sådan nu. Lad os se. Først så tager jeg en længde. Hvor lang skal den være? Jeg skal sætte sløjfen rundt om det her glas. Nu skal jeg lige se, om man kan se det rigtigt på filmen. Ja, det kan man godt. Ui, der tager jeg på. Sådan der. Så jeg har i forvejen, fordi glas det er jo meget glat, kan man sige, sat lidt tape. Jeg har rullet tape og sat på, sådan så det klister en lille smule, sådan så at båndet det ikke falder ned lige så snart jeg sætter det. Det ville være rigtig rart, og hvis man havde noget dobbeltklæbende tape måske. Jeg ved, man kan få sådan noget til, hvis man laver kort eller sådan noget, sådan nogle hvide ruller. Det er rigtig smart. Jeg ledte efter noget. Jeg har et eller andet sted, men jeg kunne ikke finde det. Det var lidt irriterende. Men det vil være smart. Men nu har jeg så bare brugt almindelig tape. Så må vi håbe, at det lykkes. Så skal jeg lige klippe. Sådan der. Og så nøjes jeg med at lige binde en knude. Så venter vi lige. Så langt, så godt. Så tager jeg igen endnu en gang og gør på samme måde. Jeg holder båndet i hånden og kører rundt om hånden. Og det tror jeg gør 3 gange. 1, 2, 3.
Og der er en lille smule, jeg tror jeg ruller båndet lidt hen over hånden. Så skal jeg passe på, at det ikke bliver helt i skud og mudder. Sådan der. Sådan så det ligger godt i hånden og er helt lige. Jeg tror næsten godt, at jeg kunne have lavet den lidt længere, men det gør ikke noget. Så klipper jeg båndene af. Og nu bliver det spændende. Så skal jeg have sat den fast her i. Så skal jeg have lavet en knude her. Og det er ikke nemt kun med 2 hænder. Der er det altså rart at have en til at hjælpe sig. Og der har vi fået båndenderne op. Dem skal vi have ned igennem buerne. Det er der heldigvis råd for. Og så hiver buerne eller enderne ned i bunden. Og se, nu begynder det allerede at glide en lille smule for mig. Så det er altså godt med det der dobbeltklæbende tape. Jeg er ked af, at jeg ikke lige fik fat i noget. Så er vi der næsten. Og så er det, at jeg spreder buerne lidt. Og hvis nu man rigtig tænker, jeg skal have fuld gang i den her sløjfe her, så kan man også sætte noget dobbeltklæbende tape herop og få den til at klæbe sig ind til glasset, så den ligner en helt lille butterfly. Så. Wow. Og der kan man jo til nød bruge tape og rulle mellem fingrene. Det er ikke lige så godt, som hvis man har almindelig dobbeltklæbende tape, eller limdots, eller hvad man ellers kan få fat i. Og nu her på sådan et glas her, der skal det jo helst ikke kunne ses så meget. Fordi ja, det er jo alligevel gennemsigtigt, kan man sige. Men så fik jeg den til at sidde, den lille sløjfe. Så med lidt god viljestyrke og lidt tape, eller dobbeltklæbende tape, er nok lidt bedre. Hvis I har en almindelig lerpotte eller et eller andet, så kan I jo godt bruge varm lim til det. Men det er helt op til jer selv, hvordan I vil gøre det. Men sådan kan man også lave en sløjfe. Så der er lidt at gå i gang med, og lidt at øve på og sådan noget. Men nu vil jeg til at lave en lysdekoration, så håber I vil se med.